Det skal være slut med at være tvunget ind i en antenneforening. Sådan lyder et nyt forslag fra regeringen. Som det er i dag, kan en lokalplan diktere, at man skal være medlem af områdets antenneforening. Men det kan altså snart blive fortid. Og det var på høje tid, lyder det fra manden her bag mig. Han vil ad rettens vej kæmpe for at få valgfrihed. Finn Fransen er glad for at holde sig orienteret ved sit tv, men han er bestemt ikke glad for, at han skal være medlem af den lokale antenneforening. Så når miljøministeren i går sagde, at man skal kunne sappe over tilslutningspligten, luner det i tv-stuen. Det er jo klap på skulderen til det, du har gået og tænkt for en 4-5 år siden. At det så har været op ad bakke i de 4-5 år, det er noget andet. Tilslutningspligten er et levn fra 60'erne, 70'erne og 80'erne. Dengang, hvor nye boligkvarterer skød op. Der skulle rejses en tv-antenne og lægges kabler i jorden, og det skulle alle være med til at betale. I dag er kanaludbuddet steget markant, det samme er antallet af tv-udbydere. En af dem er Stofa. Selvom Stofa er samarbejdspartner med mange antenneforeninger, hilses regeringens forslag velkomment. Vi er faktisk ikke rigtig interesserede i at have kunder, der er tvunget til at handle med os. Vi tror nok på vores produkter til, at de er interessante også uden tvang. Så I synes, at forslaget er et godt forslag? Det er et fint forslag, det har vi sagt længe. I krigen om tilslutningspligten blev det første slag kæmpet i januar 2011. Dengang havde landsretten afgjort, at Finn Fransen og en lille gruppe af ligesindede skulle blive i antenneforeningen. Det vil svare til, at jeg kun kunne købe mine kartofler i en bestemt forretning i Vejle by. Gør man Finn Fransens kamp for at kaste antenneået af sig op i papir, er det her, hvad det fylder. Om 10 dage skal sagen for Højesteret, også selvom regeringen nu giver ham ret. Om det er vores retssag, der gør det, eller det er lovforslaget, der gør det, det er sådan set lige meget. Det er Vejle Kommunes lokalplaner, der dikterer tilslutningspligten. Og kommunen er bestemt ikke ligeglad med, om den taber i retten eller får et påbud ved lov. Og det bliver bare et kæmpe arbejde, vi skal til i gang med samtlige lokalplaner, hvis det Højesteret, der siger det. Og det gør det ikke, hvis det er staten? Nej, for så går statens lov, som er over vores kommuneplaner og vores lokalplaner, det er jo højere instans, og derfor vil vi jo med et snuptag kan sige, okay, der er kommet ny lovgivning på området, og den skal vi følge. Tilbage hos Finn Fransen og fruen er humøret højt. Den her regnskov, hvad skal vi gøre ved den, når den sag nu er færdig? Må jeg brænde den over det over i brændeovnen? Han er sikker på sejr, uanset om det bliver i retten eller i Folketinget. Det er en befrielse, at vi har befriet Danmark for endnu en stavnsbinding. Og det synes jeg er lykken. God aften, Christian Berg. I som brancheforening står jo bag den her retssag og har støttet sagsøgerne økonomisk. Hvorfor skal tilslutningspligten dø? Jamen, at tilslutningspligten til antenneforeningen, den skal væk, fordi det er en hæmsko for konkurrencen på tv og også bredbånd. Det er således, at konkurrencen på bredbånd, som vi har meget fokus på fra Dansk Energi, vi repræsenterer jo energiselskaberne, som ruller fibernet ud med de meget høje hastigheder. Der ligger Danmark utrolig ringe, når det gælder konkurrencen på bredbånd. Det viser EU's seneste målinger. Faktisk er det sådan, at Grækenland ligger bedre end Danmark. Så derfor de barrierer, der måtte være, de skal selvfølgelig fjernes, og der er antennetvang en af barriererne. Christian Berg, hvis det i de næste dage går jeres og sagsøgernes vej, hvad kan vi så forvente os som forbrugere af den her valgfrihed, vi nu får? Jamen altså, hvis antennetvang den falder, hvad enten det er ved den her prøvesag ved Højesteret, eller det er via lovforslaget, som nu er fremsat, eller er på vej til at blive fremsat, så betyder det generelt langt større konkurrence. Og for forbrugerne, der betyder det, at man får større valgfrihed. Og konkurrencen er jo ligesom kimen til, at man får bedre og billigere produkter. Og det er specielt de høje hastigheder, som vil være en gevinst via den højere konkurrence. Og det er for os at se billige produkter, Christian Berg, vil det være et løfte? Nej, men man kan sige, at det høje konkurrence er stort set, man kan sætte lighedstegn mellem konkurrencer og bedre og billige produkter. Sådan er det jo, at med konkurrencen, der følger jo typisk bedre og billigere produkter. Tak skal du have, Christian Berg. Og det er altså den 28. januar, der skal tages stilling til tilslutningspligten. I dag kunne beboerne i